Størrelse 37 sko. Præcis. Lige præcis, ja. Her var du heldig. Det var flot, Ravn. Jeg rammer aldrig forkert med sådan noget. Jeg bilder mig ind, at jeg kan se på folk, hvad de foretager sig. Revisor? Nej. Altså, udvise nogle evner, som er lidt paranormale. Det vil sige, at kan jeg det? Håndværker? Nej, det er ikke. Du elsker at råbe små børn. Du kommer fra Aarhus? Nej. Parkeringsvagt? Nej. Du har to børn og en mand og et par stedvis. Nej, nej, nej. Du laver noget med sport? Nej. Navnet er der 37. Undskyld. Det var godt nok tarveligt. Hej. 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 Daniel. Hej. Du arbejder med mennesker også? Jeg er faktisk bygningsmaler. Okay. Og hvad skal du spille for os? Jeg skal spille lidt af mine egne. Det handler om det der med at for eksempel stå i byen og få øje på sine udkårne, som egentlig bare leger lidt med en. Når du gør det, når du gør det ved mig, bliver jeg en hund efter dig. Fedt. Undskyld, jeg siger det, men det er jo en hyldest til manden, det her. En hyldest til røvhullet? Nej, til manden. Ah, det er da ikke sådan en glorificering af en mand. Manden skulle på arbejde eller fikse et eller andet. Der. Altså, du er heteroseksuel, hvilket er fuldstændig vanvittigt kedeligt, ikke? Det er jeg ikke. Okay. Som min 9-årige datter sagde, du skal bare sige, du er læbe, så kommer du med. Ja, men det var fandme sjovt. Fordi altså, hvis Anne Linde havde skrevet den der, så var det til en pige. Det var det da også.